Hej, vi skal lære jer om valuta, og vi har valgt kurs 698,23, som er US dollars. Og husk, at $100 koster 698,23 danske kroner. Og hvordan omregner man så det til $1? Det er ved at skrive 698,23. Nej, vi smider 23 væk, og så dividerer vi det med 100, og det giver så 6,98. Og det er så, hvad $1 koster.